Video 1 del 16. Hvordan jeg malede dette tropiske strand og bjerg. Jeg fortsatte med at male refleksioner af solen på vandet. Jeg maler med gul i midten af billedet. Jeg fremhæver midten af refleksioner med Manda. Jeg maler de små palmer med sort. Jeg blander gul med blå og tilføjer grøn til træerne. Jeg maler den grønne farve på den sorte. Dette maleri fortsætter i del 17.